Og så på den sidste, så dropper jeg lige væk. Så sætter du bare hånden halv, så jeg kun kan køre halve. Ja. Og så banker jeg bare igennem der. Så når jeg ikke kan mere, så siger jeg, hvordan banker du igennem? Okay. Let's go. Let's go. I ved godt, hvad jeg mener, ikke? Victor, tak fordi du var med. Ja, tak fordi jeg måtte være med. Selve til Danmarks Vækstøt. Tak fordi du var med. Hvad var det egentlig? Hvad var det egentlig? Du vandt det, Emil? Hvad hed klassen? Var det vinde plus 100 kilo. Plus 100 kilo? Ja. Det bliver ikke bedre. Det bliver ikke bedre. Fucking fedt. Så, men venner, vi skal træne ben i dag, og det bliver en lidt særlig video, fordi at når jeg skriver mine træningsprogrammer til mine klienter, så har jeg nogle forskellige teknikker, nogle forskellige metoder, som man ikke ser så mange andre steder. Og det jeg har tænkt mig at gøre med videoen i dag, det er, at vi skal bruge næsten alle teknikker, som jeg bruger i de her programmer. Så jeg har fem forskellige teknikker, og det er sådan noget som rest pause, det her jeg kalder trust set, muscle rounds, de her ting, som jeg har taget fra de bedste coaches. Og dem introducerer vi her i videoen, så når du har set bentræning, så vil du kunne bruge dem her, ikke bare til en bentræning, men du vil også kunne bruge det til en rygtræning eller brysttræning, indsætte det i dine egne træninger, og så se, hvordan det virker for dig. Det er en fed måde at bringe lidt mere intensitet ind i træning. Det er ikke nogen sådan magiske øvelser, der kører på en mærkelig vinkel og ser smart ud eller noget, men det er bare nogle måder at gøre din træning lidt mere effektiv på, og bringe noget mere variation ind i din træning. Så nu gør vi det med ben i dag. Det er mit weak point. Det er en af de ting, jeg skal forbedre her. Jeg har 8 uger tilbage, inden diæten starter, så hver træning tæller. Skal vi komme her? Lad os gøre det. Come on! Bro, jeg skulle huske at sige, at I skal subscribe til kanalen. Ja. Det plejer du at glemme. Ja. Det er nemlig altid godt for knæene, hvis man har noget, så starte med baglår, synes jeg. Ja, jeg synes netop også, at det hjælper rigtig meget, når jeg starter med baglår. Ja. Så venner, pro tip. Hvis du har et eller andet, hvis du synes, du har lidt smerter i knæene, når du squatter eller et eller andet, så måske ikke det smarteste at starte med leg extensions. Det er heller ikke det smarteste at starte med squats. Vi talte om, vi kan begge to rigtig godt lide at starte med at køre baglår. Fordi så får man noget blod ind, blod ned i benene, blod ned omkring knæet, men man belaster ikke knæet direkte. Det er sådan noget, som jeg fyldte 21 her sidste uge, så jeg er ved at blive lidt ældre. Jeg kan godt mærke, at det er leden og sådan noget. Det er noget, man lærer, når man bliver lidt ældre. Det vi gør her, første øvelse, baglov, bare 3 sæt, men vi kontrollerer tempoet. Så hvis du nogle gange har lidt svært ved at få kontakt, eller bare i starten af dine træninger, ved at hurtigere muskelkontakt, så kan det godt hjælpe at slå tempoet lidt ned, virkelig skulle kontrollere vægten. Så tager 4 reps, så tager jeg 3 langsomt, både op og ned, og så tager jeg 4 igen, hvor jeg bare fyrer igen. Det er en del. Det er 11. Ja. Ja. Ja, Gyser. Du godt køre langsomt. Ja, Gyser. Jeg så lige det der... Kan du huske, du filmede Victor på UNDM? Ja. Jeg så lige på Victors profil. Fuck, det ser altså vildt ud der. Ja. Der var altså tryk på dig. Ja, jeg tror, at den sidste træning, hvor jeg følte, jeg havde tryk på. Ja. Og så efter det, så det er bare en værdig forskel fra dag til dag, synes jeg. Ja, så. Det er det. Venner, den her video, der er sket noget her i forretningen, eller hvad vi skal kalde det. Jeg kan ikke lave videoerne gratis længere, så der er en pris, du skal betale hver eneste gang, du ser den her video.
Du skal fortælle to venner om kanalen, og du skal prøve at overtale dem til at subscribe os. Så nu har vi ramt de her 10.000 subscribers, og det er mega fedt. Men nu sigter vi altså ikke efter 20, og heller ikke efter 21, men nu sigter vi efter 100.000 subscribers. Når det sker, så ved jeg ikke, så må vi lave et andet helt vanvittigt. Mm. Så vi tager alle med til Venice, og så bodybuilder vi sammen i 2 uger. Et eller andet. Men i hvert fald fortæl nogle venner om, det er den eneste måde, vi kan få kanalen til at vokse på. Det er mega fedt. Jeg ved alle jer, der lægger kommentarer. I skriver så mange positive ting, og det betyder mega meget. Fortæl de positive ting til jeres venner også. Det vil gøre en verden til forskel. Hvad laver vi så her? Jamen, så er det squatmaskinen. Så det vi kører her, næste teknik, det er et thrust set. Så det går egentlig bare ud på, det er et slags drop set, men det er med specifikke retningslinjer for, hvordan man kører sig. Man kører op til et tungt set, hvor man cirka kan få mellem 6 og 10 reps. Alt op til det her, det er bare opvarmning. Det behøver ikke være hårdt, men det tunge sæt, det skal være mega hårdt. Når du så har taget, lad os sige, du får 8 reps, så skal du halvere vægten, du har på. Og så skal du tilsvarende stige i reps, i dropsættet. Så hvis du halverer vægten, så skal du tage dobbelt så mange reps. Så hvis du tog 8 reps, så halverer du vægten, så skal du have 16 reps på droppet. Så på den måde, så ved du præcis, hvor mange du skal have. Og der er ikke noget med, at man stopper, når man er færdig, når du har, når du skal nu. Det bliver både tungt, og der kommer godt med pumper. Jeg sætter den lidt under, og så sætter jeg den igen lidt over også. Så det er ikke sådan, der er ikke direkte tryk på knæet. Det er altså meget godt at gøre det sådan. Nej, altså bare føler du, at du giver samme støtte, når du gør det der? Ja, det synes jeg fint, og også faktisk, det giver måske ikke helt lige så meget bouncing i bunden, men det generer mig ikke på den måde. Jeg synes, det strammer de steder, det skal. Ja. Ja. 8 styk. Ja. 1. Ja. 2. 3. 4. Fortsæt. Ja. 5. Ja. 6. Ja. Kom nu. 7. Ja. Vi fortsæt, kom nu. Fire til, kom nu. Ikke jo, kom nu. Shit. Det er fucking godt. Kom så. Nem for dig. 2 3 4 godt, dyr mand. Yes. 5. Ja. Godt arbejde. Stærkt. Så få tempo. Kom. Værsgo. 2. 4. Godt, Victor. 5. 7. 8. Kom. 9. 10. 11. God dybde, mand. 12. Det er fandme godt kørt. 13. Godt, Victor. 14. Flot, flot kørt. Sindssygt. Stærk, Victor. Sindssygt godt kørt. Prøv at lægge mærke til, Victor har faktisk den eneste der bare pumpede den hele vejen. Vi to lige sådan en, hvor vi... Hvis man kan gøre det sådan, lad være med at låse knæene, så er det altså det bedste. Ja. Stærk kører på. Venner, næste uge, vi kører her, det der hedder muscle round, så... Det, vi kører et opvarmningssæt. Og så prøver at finde vægt, hvor du kan tage 10 reps. Og når du så går i gang, så kører du 6 sæt af 6 reps. Men du har kun 15 sekunders pause mellem hvert sæt. Så det er 6 små sæt, 6 reps hver gang. Det skal gerne være sådan, at dit 5. sæt, dit 6. sæt, der er du næsten ved at ramme failure lige ved de der 6 reps der. Okay, så igen, det er høj intensitet. Det skulle gerne være sådan hurtigt overstået. Lidt ligesom med 6. Rigtig hurtigt overstået. Det skulle det gerne have været.
prøv at kompensere med høj intensitet. Ja. Men nu glemte jeg, har ikke andet klogt at sige. Ja. Jo, det jeg vil sige, det var, vælg altså at øve som omhu. Så det er jo klart, at du skal ikke køre den her med frie squats. Så bliver det altså lidt risky, når du skal sådan, kun holde 5 sekunders pause og have den ind og ud. Vi kørte det med dødløft i sommer, skal du huske det? Ja, det er rigtigt. Det var fucking klar. Ja. Men gør det med en øvelse, hvor du sådan hurtigt kan komme i gang igen. Gerne en maskineøvelse eller en isolationsøvelse. Leg extension skulle også være fint at køre det med. Hvis du kører bryst, så kører det i cable flies eller en pækdækmaskine eller en brystpresmaskine. Meget nemmere at gøre det på den måde. Så vi tager benpressen her, så er det 6x6. Tænk over, hvor I sætter fødderne på platformen. Husk altid, når I uanset hvad I træner, sørg for at tænke over, hvad formålet med den øvelse, jeg laver lige nu. Så vi har lavet meget forlov, og vi har kun én baglovsøvelse i den her træning. Så jeg vælger at sætte fødderne lidt længere ud, lidt bredere, så jeg aktiverer mere baller og baglov. Hvis du hellere vil have fokus på forloven, så bare sæt dem længere ind, sæt dem længere samlet og længere ned på platformen, så kan du ramme forloven noget mere. Men det er op til dig, der er ikke noget rigtigt eller forkert, men bare tænk over, at der er et formål med det, du gør. Jeg trænede med ham der Michael, der er den kæmpe store jyde. Ja. Og så Brian, jeg elsker dig, du får godt høre den her historie. så vi kørte rigtig hårdt tæt derovre, ikke? Og så Michael, jeg var godt smadret, ikke? Og så Brian havde kørt sit, og så spænder han bare ud på toilettet sådan, og brækker sig, ikke? Ja. Og så kommer så Michael, jeg er sådan smukker, og så kommer han tilbage og siger Michael, hvad, må du knække dig eller hvad? Så sådan, nej, det var det der pre-workout, jeg havde drukket. Der var et eller andet det der pre-workout. Altså, der var noget helt galt, jeg kom til at pege. Ja, ja, bro. Der er ingen skam. Det er fair nok. Det må man gerne. Åh, kørt, mand. Altså, hvis man kun så Victor sådan herfra og ned, ikke? Ja. Så man godt tro, det var bare sådan en... Bikini, sådan en booty babe, der sidder. Ja. Så kunne man godt blive lidt varm på ham, eller hvad? Har jeg ikke sagt det, da jeg har gjort det for gange. Derefter, der har været, det er blevet lært med sådan nogle leggings til drenge. De der bukser, der er mega stramme. Ja. Og så er der nogen heroppefra, der går ind, og så er der sådan en gut, sådan en langhåret gut. Hver gang jeg så ham ud af øjenkrogen, så fordi han ligner en pige, fordi de der samme leggings på. Og så sådan flere gange, så tager jeg med sådan, der kommer en ny dame op, og så, nå. Og så ham der drengen der, sådan... Imponerende symmetri. ja, præcis. Jeg ved ikke, om det er overmødet at få en med 160, eller med 180? Ja, 180, det ser godt ud. Jeg ved ikke, hvad jeg kan heller. Det er fandme længe, jeg siden jeg skulle holde så tungt. Ellers må du bare stå der. Ja. Kan man ikke godt... Du kan godt spørge til, hvem det er der, ikke? Jo, jeg kan da ikke løbe så meget, men jeg kan godt løbe lidt. Fint. Lad os gå. Power her. Easy. Stærk nok. Fuck det, Ville. Fuck det der. Fuck her. Ja. De var fandme nemme, mand. Ja, fuck det køle gjorde. Gør så, bro. Sidste sæt her. Stærkt. Godt, Josh. Flot arbejde. Du bliver ved. Kom. Det er all out her, det er all out. Kom nu. Godt, Josh. Ros, kom. Godt arbejde. Det her, det bliver blodigt. Ja, det gør. Oh,
Jeg håber virkelig, at Victor han er klar. Ja. Hvor virkelig, du har friske ben i dag. Ja, jeg har varmet op til det her sæt her. Jeg er klar til at spotte for i år. Ja, kom. Hey. Du er fri igen. Kom nu. Ja, ja. Bare en til. Kom. Tre. Kom. Sidste. Okay, now, from the beginning. Okay venner, så sidste øvelse for i dag, det er leg extensions, og så kører vi det der hedder rest pause set, så det er også noget, som mine klienter er blevet udsat for mange gange. Det man gør, det er, man laver lige et opvarmet set, så kommer man op til en tung vægt, hvor man kan få cirka 15 reps. Når du tager de 15 reps, så holder du 15 sekunders pause, ligesom vi gjorde før i muscle rounds, men du holder vægten, og så kører du bare videre på samme vægt, så kører du så mange du kan få, det kan være du kan få 7-8 reps. Så holder du 5 sekunder igen, og så gør du det en tredje og sidste gang. Okay? Så her der laver vi sådan et lille plot twist. Så efter vi har kørt tredje og sidste, så dropper vi vægten. Så sætter jeg Josh eller Victor til at lave en masse halve. Og så kører vi op, og så når vi ikke kan tage det halve, så hjælper jeg med at få dem helt op. Og så lige tage nogle langsomme eksempler. Så det bliver et udvidet rest pause set, men start med at køre på den her måde med 3 sæt, som man lige har 5 sekunders pause, men det er rigtig godt, fordi at man kan køre en rigtig tung vægt, og du har nok pause til, jeg har sagt 100 gange før, men du har nok pause til lige, mælkesyren lige lægger sig, men vægten er stadig rigtig, rigtig, rigtig tung. Så det er sådan noget, hvis du træner alene tit, og ikke lige har en spotter, så kan det her være en perfekt måde at presse dig selv ud over det, du er vant. Og så på den sidste, så dropper jeg lige vægten, så sætter du bare hånden halv, så jeg kun kan køre halve, ja. Og så banker jeg bare igennem der, så når jeg ikke kan mere, så hjælper du lige, at man kan Let's go. Let's go. I ved godt, hvad jeg mener. Så er der vist også udsolgt, hva'? Ja, nu må der altså... Hvis ikke jeg får stor ben der, så kan jeg ikke. Har du hørt den med Spider-Man? Det tror jeg ikke. Ved I hvad... Skriv ned i kommentarfeltet. Ved I hvad Spider-Man gør, efter han har drukket sin morgenkaffe? Han æder koppen. Venner, det var, jeg tror, det er på tide, vi slukker nu. Ja. Det var alt for bentræning. Tag, og så sæt jer ned, og så tag sådan et værktøj, der hedder et stykke papir og en kuglepen, og så skriv hver af de her teknikker ned, og så prøv det selv til nogle af jeres træning. Behøver ikke prøve alle teknikkerne på én træning, men prøv en af hver teknikkerne næste gang træner bryst, eller næste gang træner ryg, eller ben, eller det er en rigtig fin måde at udfordre sig selv på at gøre træningen lidt sjovere. Det er til herfra. Bliv ved med at se videoen. Det betyder rigtig meget for mig. Skriv til mig, hvis der er noget særligt, I gerne vil se. Og subscribe til kanalen. Og hvis der er nogen af jer, der gerne vil have hjælp til alt det her med kosttræning, og gerne vil samarbejde med mig om at nå jeres mål, så gå ind på trustfitness.dk. Så kan I join med team.
Jeg har hjulpet mere end 2.000 mennesker nu, og vi bliver ved med at vokse, og vi bliver ved med at se rigtig fede resultater. Og jeg elsker det, så jeg vil meget gerne hjælpe dig, hvis du går 100% ind til det. Så tak fordi I kiggede med. Det var en dårlig klap. Tak fordi I kiggede med, og vi ses i næste video.